Anette, hvad går det her damptræf ud på? At alle damperne fra hele Danmark, de mødes og udveksler erfaringer med batterier og væsker og sundhed. Hvorfor har I brug for det? Fordi det stadigvæk sådan er lidt en jungle at bevæge sig ud i. Og der er rigtig mange i Danmark, der har dampet i lang tid og ved en masse om det. Og så blev vi enige om, at nu skulle vi prøve at mødes, i stedet for at alt foregår på Facebook. Hvad er fordelene ved at være damper i forhold til at ryge cigaretter? At man sparer en masse penge, og ja, der er mange fordele. Sundhed. Masser af sundhed, ja.